hvordan man opretter et arbejdskort direkte via appen. Vi klikker os ind på Workslip og ny ordre. Her har vi så de samme felter, som når vi opretter direkte inde på vores webside. Det er muligt at skrive noget af kundens navn, app for eksempel, og søg. Så kommer App Creator frem med adresse og det hele. Er kunden ikke oprettet, siger ny ordre, så taster vi blot alle informationerne. Vi kan lige kalde den for App Creator Danmark, samme adresse. Vi skal lidt nedad. Vi skal have et telefonnummer på. I det her tilfælde kan vi kalde den 123478. Beskrivelse af arbejdet. Nyt køkken. Eventuelt en note. Det kan være en rar ting. Formand, rekvisitionsnummer, pladsnummer, ligesom når vi opretter direkte inde på nettet. Underordnet, men rart at bruge. Vi siger gem. Vi kan nu se en hurtig forklaring på den enkelte ordre. Og ellers registrerer vi vores timer og arbejdsbeskrivelsen igen, ligesom vi vil gøre normalt. Afmontering af tid i køkken, 3 timer. Vi har kørt 121 km og gem. Tilbage. Vi har ikke brugt nogen materialer, så vi afslutter arbejdskortet og siger ja. Kigger vi et smut over på websitet under arbejdskort, kan vi nu se, at App Creator Danmark er blevet oprettet, telefonnummer, beskrivelsen. Vi kan også se, at den allerede nu har status lukket, fordi vi har afsluttet arbejdskortet.